Det starter. Kap snakker nu. Stop! Hvad er det, jeg gang i? I mangler en kondom. Kom med mig på optur, det er mega boss. De der er Victor. Og åbne, og ud, og ud, og på, og på, og wow, og wow. Så husk det, Gummiland, fordi vi hader børn. Okay, Vektor 12. You complete me.